Hvordan kan man så som ledig sørge for at stå bedst muligt? Jamen, det handler jo rigtig meget om at være opmærksom på, hvad der bliver efterspurgt. Der er 2 ben i det. Det handler om at have noget uddannelse, så man har nogle kompetencer, nogle formelle kompetencer. Så handler det om at have noget erfaring, så man har været ude på nogle virksomheder og prøve at bruge det i praksis. Og netop præcis den der uddannelse, det er vel aldrig for sent? Det er aldrig for sent. Det er meget, meget tydeligt, at vi har masser af eksempler på mennesker, som går i gang med uddannelse også sent i livet, og får noget positivt ud af det, bliver gladere for deres arbejde og bidrager med mere værdi i de virksomheder, hvor de er ansat. Og netop det der med, at de ledige måske, hvor det aldrig er for sent, som du siger, gør I noget for at støtte op om efteruddannelse? Ja, det gør vi i høj grad. Altså, i Silkeborg der har vi faktisk lavet sådan en model, så hvis du har gået ledig i 6 måneder, så kan du frit vælge en uddannelse betalt af kommunen, og du får din dagpenge eller kontanthjælp, imens du tager uddannelsen. Så det er sådan et meget tydeligt signal fra den politiske ledelse i Silkeborg om, at man ønsker at give den fuld gas på at støtte op om det her med at tage uddannelse. Og så bliver der stillet krav om, at man, når man tager sådan en uddannelse, der er betalt af kommunen, at man også får det prøvet af i praksis ude i nogle virksomheder. Det kan være en praktik, inden man går i gang, eller mens man er i gang, eller bagefter. Eller det kan være, at der er en aftale om en ansættelse i umiddelbar forlængelse. Så vi hele tiden kører på de der 2 ben, at man får bygget noget formel kompetenceudvikling på i en uddannelse eller efteruddannelse, og at man også kommer ud og får det prøvet og brugt ude i den virksomhed, hvor man kan bruge det. Så det støtter I op om? Det støtter vi i den grad op om.